Nå, I er med nu. Godt. Eksemplet, jeg kommer med nu, er egentlig bare det samme som lige før. Forskellen er, vi sender ikke én information videre fra en side til en anden, vi sender flere informationer. I det her tilfælde 2. Og selvfølgelig er det det samme, hvis man sender 3, 5, 10, 100 informationer videre. Det er princippet i det, at jeg kan sende flere informationer med. Her er der så en formular. Der er 2 felter, jeg kan taste ind. Det er en BMI, formular, POP, og så kan jeg sende videre til noget andet. Og så gør den et eller andet. Hvis jeg tager mine egne værdier ind, så vil resultatet være, at de BMI er for højt. Så er I advaret. Den havde I nok regnet med, at den ville være der alligevel. Sådan. Ikke? 1 kilogram og en højde. Jeg sætter ind, og så laver jeg en beregning. Ikke? Så siger den, okay, din vægt er det, din højde er det. Så kommer man frem med et BMI-tal. Og så i det her tilfælde siger den, dit BMI er for højt. Hvis jeg ville tage en anden, og nu tager jeg bare, 50 på 1,83. Formodentlig vil den sige, at BMI-tallet er for lavt. Ja, BMI-tallet er for lavt. Så der er 2 forskellige beskeder, den kommer op med. For højt, for lavt. Eller hvis jeg laver 80, 83, dit BMI er normalt. Så udover at den tager fat i værdierne, og skriver den op, laver en udregning, så siger den, at der er noget, laver den et eller andet med, jamen hvis det er det, over et eller andet BMI-tallet, så er det for højt, er det under et eller andet, er det for lavt, og er det mellem nogle ting, så er det normalt. Så det vi gør, det er, at den siger, hvis noget er gældende, så skriver du det ud. Er der noget andet, der er gældende, skriver noget andet ud, eller noget tredje, der er gældende, så er det noget tredje, du skriver ud. Så det er en betingelse, det er betinget af, hvad resultatet er, så gør du noget. Og vi arbejder rigtig meget med betingelser. Har du ikke mange decimaler på der? Ja, jeg har ikke lavet number format, ikke? Og det ville jeg så gøre, ikke? For det første ville jeg så, at det var måske 2 decimaler, og så ville jeg sige, at der skulle være et kommatal i stedet for punktet for at adskille heltal og decimaler. Første side, der er ikke det store i det. Jeg har en action her, en form, action, BMI, POP, det er det, jeg hopper hen. Altså action bestemmer, hvor hopper jeg hen, hvor sender jeg informationerne videre hen. Metode, get, har jeg valgt her, så kommer det til at stå oppe i URL'en. Hvis jeg skriver metode post, så vil det ikke stå oppe i URL'en. Så er det bare en ganske almindelig formular. Ikke? Jeg har et eller andet, står noget, og så har jeg 2 input-felter. Og input-felterne er jo ganske almindelige input-felter. Vi kommer til også at arbejde med text areas osv. Men input-felterne, de adskiller sig jo fra hinanden ved deres forskellige names. Vær opmærksom på name, ligesom variablenavn, må ikke have æ, ø, å, må ikke have underlige tegn, må ikke have mellemrum. Så den første, den har altså et name, der hedder vægt, den anden en name, der hedder højde, og i det øjeblik, jeg klikker på den, så sender jeg så til BMI POP en formvariabel, der hedder vægt med en eller anden værdi, og en formvariabel højde med en eller anden værdi. Hvis jeg kigger på det igen, hvor er den henne? Lige hopper tilbage og taster ind. Hvis vi lige kigger herop i URL'en, så ser vi, at det link, den adresse, den danner, er bmi.pop. Det er den side, hvor jeg gerne vil have den tager fat i den. Spørgsmålstegn havde jeg også lige før. Nu kommer der altså nogle variabler med. Så siger den vægt lige med 80, og så er den adskilt af et og-tegn. Højde lige med 1,83. Hvis der var en tredje værdi, jeg sendte med, så ville der være et og-tegn. Navnet på min variabel lige med
dens værdi. Så adskillelsen af, at her er der 2 forskellige formvariabler, vi sender med, det er og-tegnet, der gør det. Og vi vil bruge det her måde at lave det, og se det på, at det er de her og-tegn, den sender. Også hvis vi i et link vil sende flere værdier med. Når vi for eksempel kommer til at arbejde med includes, så er det ofte sådan, at der er flere værdier, vi vil sende med i et link, og vi adskiller det altså med og-tegn. BMI-formular, simpel HTML. Så er det BMI. Siden, det er der, vi tager fat i nogle ting. Det første, vi gør, og det kan I godt vende jer til, udover hvis man skal connecte til en base server og få fat i tabeller osv. Men ellers det første, det er, jeg skal have fat i de variabler, jeg har sendt videre, og proppe det ind i POP-variabler, så jeg kan bruge dem til noget. Det var via get, jeg sendte den, så det første jeg gør, det er, at jeg får fat i $_get, altså min formvariabel vægt, og lægger den så ind i en POP-variabel, og som jeg kaldte det samme, nu er det bare $tegnet før. På samme måde får jeg fat i min formvariabel højde via get, og lægger den ind i min POP-variabel $tegn højde. Og sådan lidt for mig selv, rigtig til stor irritation for min kone, når jeg arbejder og skriver sider, så siger jeg det højt. Jeg har brug for at sige det højt til mig selv. Nogle af jer kan måske sige det ind i hovedet til jer selv, nogen skriver det op som notater. Jeg siger det højt til mig selv. Hvad er det, der sker? Så når jeg skriver sådan noget første gang, eller laver en ny kode og lærer mig noget nyt, så prøver jeg at sige højt, hvad er det faktisk, der sker? Og prøv at vende jer til det. Det er som om, hos mig sidder det fast en ekstra gang. Ligesom første gang jeg underviste i POP, det begyndte at sidde fast, at jeg skulle forklare det til andre. Og prøve at finde ud af at bruge de rigtige ord. Så nogle gange er det også godt, hvis I hjælper hinanden og fortæller hinanden, hvad der sker. Man må skrive kommentarer herinde, hvis man vil, for at støtte sig til det. Det kommer vi til, at det er nogen, vi skriver masser af kommentarer. Men prøv at bruge jeres egne formuleringer. Og netop sige, først sker der det, så sker der det, så sker der det. Og det er noget, vi vil spørge jer også om til eksamen. Fordi vi vil gerne have at vide, hvordan er det, altså har I opfattet, hvad sker først, og hvad sker derefter. Det er nemlig også noget at gøre med fejlfinding, det gør det. Det første jeg så gør her, er jo ikke nødvendigt for at få det til at virke. Men især i udviklingsfase, så prøver jeg lige at ekko mine variabler ud. Jeg prøver at ekko dem ud og se, jamen har jeg faktisk fået fat i det, jeg regnede med, at jeg skulle have fat på. Så her siger jeg så ekko, og så i dobbeltkling, og dobbeltkling er, fordi her vil jeg ekko noget tekst ud. Almindelig tekst ud. I går der hoppede vi ind og ud af POP, men hvis det er det her, der skal stå der, en streng, der skal stå vægt, hvis jeg vil have det, at den også skal skrive det, så er det her i dobbeltklingen. Hvad er det så, vi vil have? Jeg skriver vægt, $tegn vægt, det er den værdi, der kommer med, i mit tilfælde 119, med kilogram, kg.base. Så er der sat en BR-kode ind, den behøver jeg ikke at skrive sådan. Så kan jeg skrive den, HTML5, sådan er det her. Og så er det på samme måde højde lige med værdien, der var i variablen højde, centimeter. Og det er en god ting, måske i starten, at ekko jeres variabler ud, for at se, jamen får jeg fat faktisk i det, jeg vil. Så kan man bagefter slette det, men i udviklingsfase er det okay. Og her har jeg så en ganske almindelig formel. Som næste, jeg definerer altså en ny variabel, som jeg i det tilfælde kalder $tegn BMI. Og formlen, det er altså en, som jeg har hentet, eller som kommer fra Sundhedsstyrelsen. Det er vægt divideret med, at jeg skal gange min højde med 100, som jeg ganger igen med min højde med 100,
og så er det vægten divideret af det resultat. Det er bare en almindelig formular der. Og jeg bruger altså mine variabler undervejs. Og det betyder, at det er alt afhængigt af, hvad folk har tastet ind, så kommer der noget herinde. Jeg koger bare ud i dobbeltpling, det er en streng, jeg koger ud her, og på den måde kan jeg også herinde have HTML-kode. Jeg kunne også have valgt at gå ud af POP og skrive HTML, som vi gjorde det i går. Det der er nyt, udover der er 2 variabler, vi har fået fat på at arbejde med, det er så det, der starter her fra linje 18. Det er, at vi opsætter nogle betingelser, og vi bruger det, der hedder en if-else sætning. Man kan jo nærmest oversætte det, hvis ellers. Så, hvis resultatet, som jo dukkede op af formularen, resultatet af den formular var i dollartegn BMI i den variabel. Så hvis variablen er mindre end 20, så gør jeg det, der står mellem krølleparentes start og slut. Krølleparentes start her, og krølleparentes slut der. Så er den mindre end 20, som det var i det sidste eksempel, så kører jeg det her ud. Dit BMI er for lavt. Godt. Hvis den her ikke gælder, hvis mit BMI faktisk er større end 20 eller større, så går jeg ind til næste. Og her kan man så skrive else if, eller jeg kan også nøjes med at skrive else. Og så laver den en ny sammenligning. Hvad? Vi kan ikke bare skrive else der. Nej. Det den gør, fordi vi slutter med elsen. Det er mig, der siger noget forkert. Vi starter med else hernede. Med else hernede. Så den siger, hvis det er gældende, ikke, fordi den laver en if. Ja? Så hvis den er gældende, så gør du det. Ellers, hvis, gør du det. Og til sidst laver vi en else for at afslutte det. Hov. Hvis der var flere else if imellem. Så kunne jeg lave flere else if. Så starte med et. Altså, jeg kan jo lave rigtig mange. Hvis det er gældende, gør du det. Ellers, hvis det er gældende, gør du det. Ellers, hvis det er gældende, gør du det. Ellers, hvis det er gældende, gør du det. Og til sidst skulle man gerne have en, ellers gør du det, for at afslutte noget. Så man starter altid med if og slutter med else. Men ja. Ja. Og her tager den jo så det næste. Den er kun kommet frem til denne sætning her. Så fremt BMI'en er 20 eller derover. Så siger jeg altså, jamen hvis den er under 25, så siger jeg, at dit BMI er normalt. Og det betyder jo, fordi jeg først kommer derhen, når jeg er over 20, vil sige, hvis jeg er mellem 20 og 25. Så skriver den det her. Hvis den heller ikke er under 25, så går den nederst til denne her. Og det betyder alt fra 25 år op efter. Ligegyldigt om det er 700 eller hvad ved jeg. Alt fra 25 år op efter, så vil den sige, at dit BMI er for højt. Ja? Så på den måde sørger jeg for, at jeg rammer nogle ting. Hvis jeg ikke rammer de ting, alt andet, gør du så det og det. Og den vil vi bruge meget ofte. Er noget sandt eller falsk? Så vi vil meget ofte komme ind i at bruge sådan nogle sætninger, hvor den måler, er det gældende, så gør du det. Hvis det ikke er gældende, så gør du det. Hvis det ikke er gældende, så gør du det. Og til sidst, hvis du overhovedet ikke passer ind i nogle af de kategorier, så gør du det og det. Men det er vigtigt hele tiden at have et eller andet, at du gør noget. At ikke til sidst står, jamen jeg kan ikke gøre det, jeg kan ikke gøre det, men så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Så til sidst kan man altid have et eller andet, en udvej, så at sige. Så gør du det og det. Ja?
er det forholdsvis simpelt, hvor der er de her 3 definitioner, men hvis det var noget komplekst, og du så havde glemt en else if, hvad for en fejlkode får man så optaget? Hvis der er noget, der ikke er defineret, så... Hvis det er noget, der ikke er defineret, Ja. det ved jeg faktisk ikke. Okay. Jeg kan sige, hvis der er noget, altså den tester for, om noget skal være falsk. Ja. Ja. Men du kan jo godt have måske noget, du ikke tester for. Og så er der bare ikke nogen betingelser, som opfylder det. Men vil den så ikke, den vil ikke melde tilbage, at den er... Der ikke er det, jeg kan jo prøve at slette den her. Ja? Det vil sige, hvis det var mit eksempel, så vil den ikke først ikke være opfyldt, og den anden ikke være opfyldt. Så kan vi prøve at se, hvad sker der så. For egentlig burde den så tage det her. Men hvis jeg nu udkommenterer den, eller... Men hvad vil der så stå? Ikke? Det er det, du vil. Du vil gerne se, hvad står der i browseren. Jeg vil bare videre, om du skal noget, eller hvad. Ja, for det første melder den en fejl. Det er en Tuborg-klamme for meget. En Tuborg-klamme for meget. Det er her, ja. Ctrl-Z. Så tager vi lige den med. Sådan, lad os se. Ctrl-X. Ctrl-S. Ser ud til, at alt er i skønneste orden, når jeg skriver min kode. Så prøver jeg lige at lave en opdatering her. Nu er den i hvert fald for høj, ikke? Det tror jeg godt, vi kan sige, at den vil være for høj. Jeg ved ikke, hvordan BMI-tallene skal være for elefanter. Eller sådan noget. Hvad siger den? Vægt, du, dit BMI. Men den kommer ikke med en eller anden. Den siger hverken for højt eller for lavt. Ja? Så der står ikke noget, fordi det er jo ikke en fejl. Det er jo ikke nogen fejl i sig selv. Alt er defineret. Jeg kan lave min udregning. Jeg kan ekko ud. Men der kommer ikke noget frem, der siger, hov, det er noget, der ikke kan lade sig gøre. Ja? Man kan se lidt som else-sætningen, det er, hvis alt andet fejler, så gør det her. Ja. Så det er en fallback. Netop. Ja. Men det er ikke en programmeringsmæssig fejl, men det er... Jeg får ikke en tilbagemelding, som jeg egentlig gerne ville have haft. Så det er et eksempel. Den ligger også... Nej, jeg lægger den op på et learning nu. Same. Bare 2 værdier. I kunne jo for dem, der er lidt længere, så kunne man begynde at tænke, okay, hvis jeg vil lave andre regnestykker, eller okay? Kunne det måske være, hvordan kunne jeg bygge dem op? Okay? På alder, jamen hvis du er ældre end det, så er du det. Hvis du er yngre end det, så er du det. Whatever det nu kan være. Men prøv at lege med det der med at sende variabler, værdier med i en formular, fordi det er det, vi vil få brug for senere også, hvor vi vil lave lidt mere. Okay.